Er der noget inde i handskerne, der er fast? Ja, der er sådan en strop. Ja, de er rigtig. Martin, mand! Jeg kan alligevel ikke se Victory! det var to gode, den. 20 sekunder igen. Det var hurtigste knockout indtil videre. Ej, du får. Hvis man knockout, så til Øj! Så skal du sgu angribe nu, Bjørn, hvis du ikke skal tage. Ja, hvad er Martin? Martin. Han var da slået ud herovre, mand. Jeg synes ikke, folk